Og mega mange gange velkommen til den her video, som bliver min tredje Halloween-tutorial for i år. Og det bliver også min sidste Halloween-tutorial. Der kommer dog en Halloween-video mere. Men det her bliver min sidste tutorial for i år, så jeg tænkte, at vi lige så godt kunne slutte det af med et brag. Også fordi mine sidste to looks har været ret basic. Jeg vil ikke kalde dem kedelige, men de har ikke klart været mere sådan basic, Men det synes jeg helt klart også, der skal være plads til, fordi det er ikke alle, der har tid til at sidde og lave det her inden Halloween, eller har lyst til at gå ud med så meget makeup som for eksempel det her, eller nogle af mine tidligere looks. Så ja, jeg vil lave noget, som man kunne have på i byen, eller til en fest, hvis man ikke er til det helt store. Så jeg tænkte i hvert fald, at der er lidt for alle på min kanal, så nu vil jeg godt slutte af med et lidt mere crazy out there look. Og øhm, det her look er selvfølgelig inspireret af James Charles, eller det er kind of in recreation, for jeg gør sådan stort set det samme, som han gør øhm, i hans video med det her neon skelet ting, som jeg vil linke ned under selvfølgelig. Øhm, I kan lige se et billede af det her. Han så sådan her ud, og det er sindssygt flot. Og jeg tænkte, jeg vil lave det på mig selv, øhm, for at se, om jeg kunne det, og så også prøve at se, om jeg kan forklare det videre til jer. Hvis I nu kunne tænke, at jeg lavede det, det er i hvert fald super sjovt, men hold kæft, hvor har det så lang tid, men det er også mest, fordi min kamera har været irriterende, men det tager altså ret så lang tid at lave det her. Du behøver jo ikke lave øjnene sådan her, men skelettet tager ret lang tid at lave. Så det er ikke noget, man bare lige kan lave hurtigt. Men i så fald, så håber jeg i hvert fald, at I kan lide at se den her video. Og hvis ikke I vil prøve det selv, så bare nyde at se mig prøve at lave det her. Og nu har jeg allerede snakket allerede -all -all for meget. Så jeg tænker jeg egentlig, hvor vi skal komme i gang med videoen Jamen et sekund. Men jeg vil lige sige en ting til jer. Denne video kommer til at være voiceovers som nogle af mine tidligere tutorials, og så hvad I sammen halloween tutorials plejer jeg at lave med voiceovers. Så når I har set videoen, vil jeg meget gerne skrive i en kommentar nedenunder øh, for det første, hvad I synes om looket, hvordan I synes, jeg har klaret det, og så øh, om I bedst kan lide, at jeg laver voiceovers på makeup tutorials, eller om I kan lide det bedst, som jeg gjorde i mine sidste to videoer. Uh, hvor det har været snak igennem. Fordi hvis jeg laver voiceover, så kan videoen blive lidt kortere. Fordi jeg både kan vise og snakke samtidig. Men hvis jeg snakker, som jeg gør normalt, så bliver videoen altså lidt længere. Um, så det er bare for at høre, hvad I bedst kan lide. Jeg vil selvfølgelig lave flere snakkevideoer. Men det er bare til de her makeup tutorials, om I bedst kan lide med voiceover. Eller snak. Det var meget langt. Men ja, ja hvis I kunne tænke jer at se, hvordan jeg har fået det her look, så bare fortsæt med at se videoen. Og husk endelig ikke ind i thumbs up og abonner, hvis ikke du gør det i forvejen, fordi at der kommer nogle nice videoer til jer snart. Okay? Det var det. Vi ses. Jeg beklager meget for den lange intro, men I kender mig. Lad os egentlig bare komme i gang, og jeg starter med øjnene som altid, og dem primer jeg bare med min hvad hedder det, concealer selvfølgelig, og så sætter jeg den med min hvide øjenskygge fra min Live at Drag palette, som jeg kommer til at bruge rigtig meget til det her look for resten. Det er egentlig bare for, at de andre øjenskygger er nemmere at tone ud ovenpå, og så kan man også se den tydeligere, når det er sådan en lys og hvid base. Til at starte med jeg går jeg ind med min Dandelion Blush fra Benefit, og det er egentlig bare fordi, jeg skulle have en meget lys pink overgang, for at gøre de lyserøde toner, eller farver, jeg hedder det, nemmere at tone ud senere hen, så det er egentlig bare en start. Så går jeg ind med den her neon-pinke farve fra min Sleek Acid Palette, og starter med at lægge den i min linje men jeg lægger også en hel del af den i mit ydre V faktisk, og egentlig bruger den som min basefarve. Så går jeg ind med den lyserøde, eller pinke farve fra min Life's a Drag Palette, og den kommer jeg lidt ovenpå, men mere fokuseret i det yderste ved, og så kun en lille bitte smule op i globelinjen. Så går jeg tilbage til den børste jeg brugte lige før, og sørger for, at det er super godt tonet, fordi det er altså virkelig vigtigt til det her look, og især også når du leger med sådan nogle neonfarver her, at det virkelig er godt tonet ud. For at give looket her en lille smule mere definition og gøre det lidt mere intens, så går jeg ind med den sorte farve, også fra Life's Drag paletten. Og det synes jeg simpelthen bare binder det her look meget mere sammen, når vi har sort og pink i ansigtet. Du kan selvfølgelig lave det her look med hvilken som helst farve, det vil jeg bare lige sige til jer. James Charles lavede det for eksempel med blå, du kan også lave det med gul, grøn, whatever. Men når at du bruger de samme farver på øjnene, som du gør i dit ansigt eller til dit skelet her, synes jeg altså bare, at det binder det sammen på en eller anden vild nice måde, og det var derfor, jeg også valgte at gøre det. Jeg kommer til at lave et mega basic half cut crease look, og det har jeg jo set mig gøre en trillion gange, så jeg ved ikke engang om jeg behøver at forklare hvordan jeg gør det mere, men det gør jeg i hvert fald og sørger for det rigtig godt tonet. Og så tager jeg den samme hvide øjenskygge, jeg brugte tidligere, og lægger den på mit øjenlåg for at vi igen holder os til det her hvide, sorte, lyserøde. Så går jeg ind med det her mega flotte pigment fra NYX i farven Diamond og tager en lille bitte, bitte smule af det. Det er ikke fordi jeg gør min børste våd, inden jeg brugte den. Jeg tog bare jeg ja, resterne af den med concealeren på, og så kom en lille bitte tyndt lag hen over mit øjenlåg, bare for at give det en lille bitte smule sparkle. Ikke det store, som sagt. Og så tager jeg en vatpen for at clean op under mit øje og gøre den her kant på vores øjenskygge endnu skarpere, så vi får et lidt mere cat eye look. Off camera lagde jeg lige hurtigt noget concealer, noget puder og noget foundation. Det tænkte jeg var ret ligegyldigt, men så tager jeg den samme børste med den neon pinke farve og forbinder ligesom det ydre V af mit øje med det nedenunder øjet, og så går jeg ind med den samme børste, jeg brugte til den pinke øjenskygge og den sorte øjenskygge, og lægger den i det yderste af min nedre vippekant, toner lidt ekstra ud selvfølgelig, som altid. Og så skal vi selvfølgelig også have lidt lys i the inner corner. Så der tager jeg bare den samme hvide øjenskygge og lægger den inderst inde. Og så tager jeg også en lille bitte smule af det her NYX pigment i Diamond ovenpå. Bare for at binde det sammen med mit øjenlov. Herefter er øjenskygge lukket egentlig i teorien færdig. Så jeg skal bare lige have lagt en lille smule eyeliner og nogle falske vipper. Og så er jeg tilbage. De vipper, jeg kommer til at bruge, kan jeg lige så godt se nu. Det er Vegas fra Dove Lashes. Det er nogle af mine mest dramatiske falske øjenvipper, og jeg elsker dem så meget, og jeg synes, de passer perfekt til det her look. Og jeg lagde også lige noget min undervirper for resten. Det jeg gør lige her, det var at lægge en nude eyeliner i min waterline, faktisk en nude pink. Og så går vi videre til ansigtet. Beklager, at det går lidt hurtigt. Øjnene er også lige meget nu til ansigtet. Jeg tager den hvide eyeliner, bare for at vi ligesom kan få startet det her look ud. Og det er ligesom også vores base. Og det er meget svært at forklare, hvilken form jeg tegner. Men det du kan gøre, det er at pause videoen eventuelt. Og så kigge på den form, jeg laver. Og så se, om du kan lave den på dig selv. Øhm, men jeg tegner ligesom bare min kindben ind eller hvad kan man sige, en form for, ja, selvfølgelig skelet. Jeg gjorde det ret meget, basically det samme, som James Charles gjorde, eller jeg prøvede i hvert fald. Så jeg lavede de her buede linjer, så det ligner lidt, ja, at det er mit cheekbone, og så tegner jeg ned også på min, hvad hedder det, kæbe. Og så gør jeg det samme på den anden side, selvfølgelig også, fordi det skal jo bare være en på begge sider, fordi sådan ser skelettet ligesom ud, med mindre at man er født lidt skæv. Min næse tegner jeg lidt som sådan et stort M, og så trækker jeg den ud ned langs næseryg og følger lidt min egen næseform med de yderste sider. Og så skal der egentlig også bare tegnes tænder på, hvilket jeg personligt synes var det aller, aller, aller sværeste. Og det var nok måske heller ikke verdens bedste til, men jeg prøvede lidt ligesom at lave en dråbeform. Og så prøvede jeg at lave en hjerteform på det nede i bunden, men det gik altså ikke så godt. Så det er jo, de to meters, det blev hjerteformet, men resten blev egentlig bare dråber. Og de skal både tegnes selvfølgelig øverst på din læbe og lidt ud i siden, men også nedenunder, så de sådan matcher op og egentlig bare, ja, så det ligner tænder. Men for at gøre det nemmere for mig selv, så gjorde jeg egentlig bare det, jeg tog et screenshot af det, James Charles havde lavet, og så prøvede jeg at efterligne det så meget som overhovedet muligt. Så det er måske også noget, I kunne gøre, hvis I har lidt svært ved at følge med det, jeg prøver at fortælle jer, for det er meget, meget, meget svært at forklare. Men sådan her ser så de færdige hvide streger ud. Og nu begynder vi på alt det her farve, Jeg tager den der neonpinke farve først, den lyseste af dem. Og så tager jeg en lille fluffy børste til at starte med og lægger den på mine tænder. Det vil sige, at alle tænderne der, hvor det hvide, skal farvelægges. Og det gør altså ikke noget, det kommer uden for kanterne. Det skal det faktisk lidt. Det er derfor, jeg nemlig tog en lille fluffy børste, så det bliver sådan lidt smudgy. Og det skal ligesom være basen til vores det her lys så tager jeg en lidt større fluffy børste og kommer op på de lidt tykkere og større streger, vi har her på kinderne. Og det skal igen ja, bare gøres i hele ansigtet, og det er kun en base, vi kommer til at gå ind med mange lag endnu, så ved I det. Når du så er færdig med det første lag pink, kan du gå ind med den anden lidt mørkere lyserød farve, eller den mørkere version af den farve, du nu har brugt, på en lidt mere tæt pakket børste, og den skal så ligge mere præcist oven på den hvide streg. Faktisk rimelig godt præcist oven på den hvide streg, i hvert fald så meget du kan, så man kan se det her faded fra den lysere pink, og så det mørke i midten. Jeg tager en mindre børste faktisk af den her, en helt vild, lille bitte tynd skrå børste, fordi ellers var det godt nok svært at ramme tænderne. Men det samme gør jeg både på tænderne og, og på næsen, hedder det. <laughs> Sorry. Og så ser det sådan her ud med det lyserøde. Det ser ret mærkeligt ud nu. Det ser seriøst først godt ud til allersidst, når man er helt færdig. Det jeg gør nu, det er at gå ind med det sorte på en lille bitte fluffy ish børste. Og det skal egentlig bare fyldes ud, så hele masken, eller hvad man kalder det, skal fyldes ud med sort og du går bare så tæt på de lyserøde streger, som du kan, uden at og selvfølgelig gå helt ind over dem, for vi skal stadigvæk have det udtonet, men vi kommer til at gøre mere ved det lige om lidt også. Så det tager egentlig selvfølgelig bare lidt tid at følge hele dit ansigt ud med sort øjenskygge, men som I kan se, det er det, jeg gør her. Og sådan når jeg har brugt den her lidt større fluffy børste, er lige så at jeg kunne komme ind, gå ind med en lille bitte bitte detalje børste, eller hvad man nu kan kalde den, en lille bitte øjenskygge børste, og gå helt tæt omkring tænderne, og jeg bruger den også helt tæt omkring næsen, og så bruger jeg den også selvfølgelig inde i tænderne til at give dem noget skygge inde i os, så de ligesom, ja, ser mere dødningeragtige ud. Og oh nej, vi er ikke færdige nu, så det er blevet tid til endnu mere pink. Jeg tager den lyse af de pinke farver, jeg brugte på den samme lidt fluffy-agtige børste. Og tager en hel masse produkt på min børste, som I kan se her. Og den kommer jeg egentlig bare ovenpå. Går rigtig meget frem og tilbage. Lidt i cirkulære bevægelser, uden at gå alt for meget ind over det sorte. Men stadigvæk lidt, fordi at det er her, vi skal prøve at kamuflere alle de... Ja, alt det hudfarve, der overhovedet kan være på det her skelet. Det sværeste, er nok den hvide eyeliner, jeg tager nu. Den her er bare fra NYX. Jeg havde lige lavet halvdelen af mit ansigt, fordi at mit kamera gik ud. Men resten af mit ansigt kan I få lov til at se. Jeg tør den endelig lige af lidt på vejen, så at min hvide eyeliner ikke bliver helt lyserød. Men det er bare at gå frem og tilbage 30.000 gange. Helst lave en sådan tynd hvid streg helt lige i midten af, hvad hedder det, din lyserøde neonstreg her, og tænderne var nok noget af det absolut sværeste. Det her vil jeg nok sige er noget af det, der tager længst tid, men det lykkedes til sidst, og uden det her hvide ser det seriøst ikke færdigt ud. Det jeg gør nu som bare lige et final touch, mega frivilligt, da jeg tager en lille smule af det her pigment igen fra NYX, og det er faktisk en meget fin glimmer, men jeg følte, at det fik de her neon ting til at lyne, at det lysede lidt mere, så det så endnu mere neon signagtigt ud. Og når du så har gjort det, så er du egentlig færdig! Det var det for den her video. Jeg håber mega meget, I kunne lide den, for op, og har det taget mig så lang tid at lave, seriøst. Men jeg synes, det var det hele værd. Jeg synes, det er volda nice, det her look. Og øhm, hvis I ikke jeg allerede vidste, hvad jeg skulle være til Halloween i år, så kunne jeg da godt finde på at være det her. Jeg kommer også til at filme en Gør dig klar med mig til Halloween, så abonner på min kanal og tryk på en lille klokke, så du får besked om, hvornår den kommer op, for jeg skal nemlig til en Halloween party. Der tænker jeg at lave en chitchat, godt dig klar med mig, og så kan I også finde ud af, hvad jeg er der. Men hvis I kunne lide videoen, så husk at give den et kæmpe stort thumbs up. Og hvis I kunne lide min Halloween-serie for i år, må I også meget gerne give min video et thumbs up og skrive noget under, hvad I synes om den serien. Serien eller de sidste par videoer generelt, I don't know. Øhm, og kom Endelig gerne med forslag til næste års Halloween-tutorials, hvis der er noget, du bare helt vil gerne vide, hvordan man kan lave, men som jeg måske ikke har lavet endnu. Øhm, jeg vil forresten linke min Halloween-playlist i et kort her. Den er allerede i, i kortet, så I kan bare trykke på i'et, så kommer den frem. Og jeg vil virkelig ikke have, at den her video skal blive lang, men jeg føler lidt, at den er blevet lang alligevel, for jeg snakker allerede all, all, all for meget. Så jeg tror egentlig, jeg har sagt det hele. Så vi ses bare i min næste video. Hej, hej!